Hold kæft, hvor det var sådan. Okay. Jeg kan ikke mere, jeg lever, Yusuf. Jeg kan ikke flere af de her videoer. Jeg tager lige væk. Lave en værmølle. Kan du lave en værmølle? Hvorfor skulle jeg det for dig? Ikke for mig. Åh, Savage! Jeg prøver bare at være den bedste på. Hvad er der? Hvad er der? Det er sgu ikke sjovt, det der. Ej, det er for sjovt, vi skal ud og jagte Pokémon. Prøv at se de der derovre. De laver damer. Kan du se det? Ligesom om man ser en pige, der spiller Pokémon, så skal man bare lave den der. Har du også fanget en Pikachu? Og så vil de sådan, ej, må jeg se en Pikachu? Lige se her. Ej, hvor er den cute? Og så er man bare sådan, ja. Vi går hen den lige. Ej, du kan bare blive der. Ja, bare. Fuck ja! Hvis jeg ikke fanger den, jeg bliver sådan. Ja, jeg har givet den mig. Åh, der fik han lov. Fuck! Hey, nej. Lille pige. Mathias, lad være med at snakke med de små børn. Det er fucking fint, det der. Hun kan jo lave værmøller. Værmøller. Jeg har ikke flere Pokéballs, Du går og viser værmølle. Nej. Kasper. Se, det er ikke mig, der er med. Må jeg se en værmølle? Må jeg se en værmølle? Det kan jeg fandme også. Ej, kan du gå i spagat også, Kasper? Jeg kan også godt gå i spagat, Ebbe. Ja. Du kunne næsten det ene hånd. Og jeg kan ikke engang det. Vi ser ham slå en værmølle. Han er blå team. Det er fedt. Fucking Team Mystic, mand. Team Mystic. Okay, klar? Ja. Jeg er fuldt klar. Okay. Go. Jeg tror bare... Ja, han fik benene med. Det har jeg aldrig set før. Altså, jeg ville have kigget mere og sagt, wow, hvis han havde tabt benene. Kan du også slå en værmølle? Nej, for helvede. Vil du slå en værmølle? Ja, hallo, god jagt, drenge. Held og lykke i jagten. Til Mystic. Teamballer! Nej! Hey, så er det væk! Det er kun blå her, vi skal den her vej. Hvor meget tror du folk går op i på ved at gå roligt nu? Ja, der er masser af folk, hvor man går. Ja, men han laver... Det er jo konflikt. Hvad laver du? Er du også silly. Daily vlogger. Er du også vlogger? Ja. Jeg er også vlogger. Lige nu der er jeg bare ude og lave noget lidt andet. Jeg ved ikke lige, hvad det er, vi laver endnu, men... Ja, vi har i hvert fald fået lidt opkast. Ja, så det ikke lidt det høje hæle inde i Splay her for ikke så længe siden. Har du det? Ja, jeg er der med i Splay og det der. Med Rasmus? Du kan ikke se. Du kan kraften med en lille lort. Vi har mødt en vandskæg til YouTube, ligesom mig. Han hedder Kenneth. Ja, du kender Kenneth. Michael, tror jeg. Michael, vi har mødt Michael her. Sig hej til Michael. Hej. Hej Michael. Jeg ser views, followers, så ja, men jeg må drukke. Jeg er ja, men hvis du ser det her. Jeg elsker dig, men jeg hader dig. Ja. Han kan bedre lide mig, han kan lide dig, Armin. Nej, det ved jeg ikke noget. Men du har noget nice skæg. Nej, jeg hedder 88. Det er ret, det er fandme ved. men jeg kan lide en Velros. Bare for at gæste ud af nu. Hvor har det i lommen, måske? Det er sådan en halvtur. Nej, det er faktisk... Nej, jeg kan godt sige det, ikke? Der er mange, der bruger hånden sådan her. Jeg plejer, for ikke at have skærmen, man render klog ind, så prøver jeg sådan her i stedet for. Bare det, vi plejer. Slå den der op, sådan der, sådan noget der. Læg fingrene om bagved. Nej, det er sgu meget. Det er meget nemmere at holde det sådan, så bare lægger fingrene om bagved. Ja, det er faktisk Så ligger det så der kan man bare. også lige viske med hinanden i livet. Ja, ja.
tjekker det. Men det er også svært for dig at blogge engelsk, og du ikke har nogen andre blogger, hva'? Jo, men det er også kedeligt at være YouTuber her i Slagelse lige nu. Ja. Du skal næsten begynde at blogge lidt dansk. Jeg har ikke blogget noget dansk, men jeg har en dansk kanal, hvor jeg laver et sjovt blad. Du skulle lige lave en collab eller noget. Ja, ikke sandt? Abonner. Nu har vi set nogle folk slå nogle værmøller. Det har været en rigtig hård dag. Vi har været ude på det sygeste Pokémon-hold. Vi så ikke rigtig sådan en skid af det. Men vi ses alle sammen i næste video. Jeg håber I nåede det. I må lige smide en like og forresten, ja. Og det var hvis jeg rammer 40 likes, så hopper vi. Ja, det var godt lavet, ikke, man?